Som optakt til min beretning om denne min flyvning i århundredets vejr, kan jeg ikke lade være med at undre mig over, hvorledes det er muligt gennem svæveflyvningen at finde så meget en udfordring, så meget en begejstring. Hvad er det dog, der gør denne sport så usædvanlig? Svaret er efter min mening helt enkelt. Svæveflyvningens inderste natur er simpelthen usædvanlig. Man elsker den, men lærer den aldrig helt at kende. Hele tiden viser der sig nye og overraskende facetter. Hele tiden er man i større eller mindre grad med til at opleve det usædvanlige. Selv de for svæveflyvningen så uundværlige opadstigende termikbobler kan næsten stå som et symbol på det livets champagnebrus, der for mange er så afgørende, hvis man vil undgå at miste en af de kostelige gaver, vi har fået, nemlig begejstringens glæde. Men netop det at gøre det usædvanlige og at bevare begejstringens glæde, er jo heller ikke noget dårligt livsprincip. Uddrag af min feriebog. Fredag den 8. august 1975 kl. 24. Hele familien er netop ankommet til Aalborg efter en ud fra alle synsvinkler herlig 10-dages ferie på Svæveflyvecenter Arnborg. 10 dage, hvor termikken konstant steg med 200 meter per dag, og hvor sommervejret, ikke mindst de vidunderlige sommeraftener mellem Arnborgs høje fyrretræer, ville få samtlige turister på Gran Canaria til at blegne af misundelse. Ferien på Arnborg havde på denne sidste feriedag nået sit flyvemæssige højdepunkt, i det jeg havde gennemført en 300 km trekant over Hanstholm Havn, Mariager, på små 5 timer. På dette tidspunkt af min sommerferie havde jeg allerede fløjet omkring 35 timers svæveflyvning, og var så småt ved at få hård hud indvendig i højre hånd. Lørdag den 10. august 1975. Morgenen startede igen med strålende solskin, med alle tegn på endnu bedre svæveflyvevejr. Det varede derfor ikke længe, før jeg var på vej til Borup for at gøre et nyt forsøg på at angribe min gamle 300 km trekantrekord. Det blev dog kun en tangering, i det jeg fløj turen på cirka 4 timer. Vejret var ellers fantastisk i den vestlige del af Jylland, med base omkring 2500 meter og en termikstyrke på 3-4 meter. I den østlige del af Jylland var der derimod tale om tørtermik, som ikke var særlig stærk. Men netop denne erfaring var afgørende for planlægningen af den følgende dags flyvning. Da jeg om aftenen kom hjem, var ingen af os forberedte på, at jeg allerede efter 4 timers forløb igen skulle være på Arnborg. Sagen var den, at jeg havde erfaret, at der i Flensborg var en Nimbus 2 til salg. Birte Didriksen inviterede mig samtidig til Arnborg igen, hvor der var afslutningsfest for instruktørkursus, som jeg i ugens løb havde hjulpet lidt med undervisning i moderne strækflyvning. Ved aftenkaffen blev det derfor hurtigt besluttet, at jeg skulle køre til Arnborg med det samme. Da vi samtidig i TV's vejrudsigt erfarede, at vejret søndag ville blive endnu varmere, blev jeg på det nærmeste kommanderet til Borup for det at hente min standard Sirius 01 for en sikkerheds skyld, som min kone sagde. Nyvasket og i stiveste pus ankom jeg til Arnborg kl. 22.30, hvor jeg følte, at gensynsglæden var gensidig. I hvert fald blev jeg placeret på en stol med alt godt fra havet, plus en flaske hvidvin foran mig. Det var skønt således at sidde på Arnborgs terrasse i den lune sommeraften, mens stjernerne i tusindtal skinnede over os. Alting var harmoni, indtil man diskret, men taktfuldt, efter flere glas hvidvin, betroede mig, at Stig Øje samme dag havde slået min 100 km trekantrekord med 5-10 km i timen. Derefter kom der uro i blodet. Hvilket dilemma at komme i. Det var jo helt oplagt, at vi om søndagen i Jylland ville få den samme gode luftmasse, som Stig Øje havde fløjet i om lørdagen på Sjælland, i det vinden var svagt sydøstlig. Søndag den 10. august 1975. Igen en skøn morgen, og skønnere blev den, da jeg kom i forbindelse med den nordtyske svæveflyver Joachim Redich, der ofte er på Arnborg. Han kendte lidt til manden i Flensborg og ville forsøge at skaffe mig de fornødne oplysninger. Das Leben ist schön. Jeg kunne nu helt og holdent koncentrere mig om at forsvare min 100 km trekantrekord. Ved briefingen var der stemning for 200 km trekant. Imidlertid må mine argumenter vedrørende en 100 km trekant have virket overbevisende. I hvert fald påtog jeg mig at lægge en 100 km trekant ud, så snart der kom gang i skydannelsen.
Klokken ca. 11:45 sprang de første cumulus ude vestpå. De var lokaliseret i en sektor udgående fra Arnborg i retning 260 grader og 310 grader. I den kommende halve time blev det helt klart, at der i den pågældende sektor var et meget fint opvindsområde. Trekanten blev derfor lagt her, nemlig første vendepunkt Vind Kirke og andet vendepunkt Bølling Station. På dette tidspunkt var der overhovedet ingen skyer over Arnborg, derimod tørtermik. I retning 310 grader, altså mod første vendepunkt, var der en tydelig konvergenslinje, i det skyerne her lejrede sig i næsten en skygade med usædvanlig høj base. Nu begyndte feberen at brede sig på startfeltet. De fleste ville med på 100 km trekanten, og man fik travlt med at hente alt det vand, man kunne putte i svæveplanet. Der begyndte at herske en rigtig DM-stemning. Det var klart for enhver, at det ville blive en helt usædvanlig dag. Klokken 13:24 startede jeg som nummer 5 og kom snart op i 1500-1700 meter i tørtermik. Efterhånden kom skyerne nærmere Arnborg, og det var en ejendommelig rumvirkning, man følte ved at ligge i 1500 meter og betragte en skybase dobbelt så højt oppe. Der kom snart gang i tærsklingerne. Jeg tærsklede selv ud som nummer 5 kl. 13:57. Det gik egentlig godt, og jeg fik kort efter en god boble og fortsatte mod Vind Kirke. Da jeg imidlertid kom lidt syd for kursen, kneb det med at finde Vind Kirke. Derved spildte jeg lidt tid, og da jeg så samtidig i 2000 meters højde over mig så et par fly i omkring 3000 meters højde, besluttede jeg at returnere mod Arnborg for at få en ny tærskling. På vej til denne hører jeg 48, Ove Sørensen, melde sin ankomst efter ca. 50 minutters flyvning. Dette ansporede mig naturligvis endnu mere. Jeg bad nu startledelsen på Arnborg om at få stillet en side clock op. Denne fotograferede jeg ca. 14:45 og tærskede så på ny ud 14:47. Vejret var på det tidspunkt lidt svagt, umiddelbart vest for Arnborg. Jeg slog derfor endnu en gang op i banen for at tanke op til en fornyet tærskling. Denne tredje og sidste tærskling fandt sted 14:58. Denne gang fortsatte jeg på kurs med delfinflyvning. Cirka 120 km i timen, kun afbrudt af et par enkelte fuldkredse i 2 bobler, hvor stiget var lidt kraftigere, 2,5 til 3 meter. Herved kom jeg op i 1400 meter, hvorefter jeg gik direkte mod første vendepunkt, hvor skyerne så fine ud. Kort før første vendepunkt mødte jeg den savnede 4 meter boble, hvor jeg kurvede mig op i sikker delfinflyvningshøjde, ca. 2100 meters højde, i hvilken højde jeg uden højdetab kunne gå ind og vende første vendepunkt kl. 15:17 efter 19 minutters flyvning. Jeg fortsatte derefter 5-6 km mod syd ud af andet ben, indtil jeg mødte min næste 4-5 meter boble, der skulle bringe mig tilbage til Arnborg med 165 km i timen. Jeg kurvede op til 2700 meter, hvorefter jeg var i stand til at vende andet vendepunkt kl. 15:32 i 1400 meters højde. Da denne højde var i underkanten til min beregnede fart, tog jeg ca. 200 meters sikkerhedshøjde i en boble kort efter andet vendepunkt. Derefter gik det hjemad med 165-170 på klokken, et yderst spændende finaleglid, ikke alene for mig, men også for dem, der stod på startlinjen. Jeg ankom kl. 15:44, hvilket gav mig 45 minutter og 45 sekunder, eller 134,6 km i timen. Det var en festlig afslutning på alle tiders sommerferie. I retfærdighedens navn måtte jeg dog sige et trøstens ord til Ove Sørensen, der i en hel time havde været den hurtigste med det fine gennemsnit af 119 km i timen. Man har kaldt det århundredets vejr i Danmark. Ja, mon ikke. Det var festligt, begejstrende og usædvanligt, og vi var der, og det var det bedste af det hele.